Hej, jeg hedder Maria Ballingmark Kærulf, og en af de ting, jeg har lavet, de hænger her. Det er Beate, der hænger her. Og det er på Nuuk Kunstmuseum, og museet har faktisk også lavet halstørklæder. Og det er selve hårtoppen og hårknolden, der er blevet lavet trykt på et halstørklæde. Er det ikke fint? Så den vil jeg have på i dag. Så i dag så skal vi tegne og klippe, og vi har brug for noget papir og nogle tudser. Det kan også være kuglepen eller blyanter eller kridt og noget lim, en saks og en avis. I får sikkert ugeavisen derhjemme. Den bruger vi. I dag skal vi tegne og klippe og klistre. Så først så tager jeg noget avis. Jeg tager den bare, står op på en tilfældig side, og så klipper jeg noget hår. Så jeg skal klippe noget hår, jeg vil klistre herpå. Jeg tænker, jeg prøver at lave en dreng. Så måske noget stridthår. Der er lidt tip i det her. Så jeg har noget papir, noget avispapir, så klipper jeg noget stridthår. Man kan også tegne først, hvis man gerne vil vide præcis, hvordan det skal se ud. Nu har jeg bare klippet. Så det ser sådan her ud. Og så kommer jeg til at klistre det på heroppe. Så jeg skal have fat i limen. Og så limer jeg hele vejen langs kanten. Så er der kommet noget tivoli hår. Og så skal jeg tegne et ansigt. Jeg prøver med en tus. Jeg tegner en sort tus. I kan bare tage, hvad jeg har liggende. Om det er noget blyant eller noget kridt. Så laver jeg et ansigt. Jeg tror, han skal have nogle store kinder. Og så en lille hage. Så er der sådan noget. Og nogle øjne. Jeg prøver at lave nogle runde øjne. I kan lave dem lige præcis, så vi kunne tænke jer. Og han kigger lige herover. Så nu har jeg lavet sådan nogle øjne, og så prøver jeg at farvelægge dem. Så har jeg nogle kridt her. Det er nogle oliekridt. Vi kan også bare bruge tusser. Så laver jeg en sort pupil. Og hvad farve øjne skal vi prøve? Måske nogle grønne øjne. Så har vi fået øjne, og nu laver vi en næse, og en mund. Måske skal det være en rød mund. Så nu har jeg en glad dreng her. Og så vil jeg prøve at lave noget tøj til ham. Så måske skal han have en eller anden skjorte på. Jeg laver lige en hals. Så. Så har han fået en hals.
Nu skal jeg lave noget tøj til ham. Og så tager jeg noget af det her papir. Så kan man også prøve at kigge, når man har det her avispapir, om det skal være forsiden eller bagsiden, man vil bruge. Skal han have gråt tøj på, eller skal han have noget farvet? Jeg tror, jeg tager en grå ind, så kan man også farve det. Så klipper jeg den lige til. Vi ser, om den passer. Der. Så kan man nemlig se, at jeg har lavet sådan en form, så prøver jeg at se, om den passer. Og jeg kan også vende den om, hvis jeg har lyst. Jeg tænker, jeg prøver den her, så kan jeg farve lidt. Så limer jeg. Så. Så kom der lidt et ekstra for neden. Kan I se, der er kommet et ekstra. Det klipper jeg bare af. Så ser han sådan ud. Og så synes jeg, der skal være lidt farver. Jeg kan prøve at lave mit eget mønster. Så hvis han nu har nogle prikker på, så kommer han til at se sådan her ud. Så synes jeg egentlig, at han er fin. Så det bliver spændende, hvordan jeres kommer til at se ud. I kan gøre ligesom I har lyst til.